Camilla Hjelving, vicedirektør og samlingschef på SMK Sølvgade. Når man skal se på Albert Mertz' produktion, så giver det i virkeligheden ikke mening bare at fokusere på et værk eller hovedværket, eller prøve at lede efter der, hvor det kulminerer, eller der, hvor det fortætter sig. Fordi med Albert Mertz, der handler det i virkeligheden om, at det hele værket, der er projektet, det er grebet, det er det at stille et forslag om kunst. Det, der særligt interesserer mig hos Mertz, det er, at han bringer maleriet ud af rummet. Det er, at han bringer maleriet væk fra lærredet, ud til beskueren, at han skaber situationer, at han udvikler et, man kan sige, et kendt medie på et tidspunkt, hvor det for længst er blevet erklæret dødt. Der tager han det videre, og han tager det videre på en måde, som er super aktuel stadigvæk i dag. Og han har nogle idéer omkring beskuerens rolle i betydningsproduktionen, som stadigvæk er relevante, og som også viser en tro på, at kunsten kan noget, at den skal noget. Det, man kalder noteværket hos Albert Mertz, det er i virkeligheden lige så vigtigt som alt det andet. Fordi det handler ikke om at skabe værker som sådan for Albert Mertz. Det handler om at undersøge, at stille forslag, at skabe nogle situationer, som man som beskuer kan gå ind i og forholde sig til. Så hvis man egentlig skal se på, hvad er relationen mellem Albert Mertz og værket, så kan man måske sige, at det, som man ser hos ham, eller det, som han gør, det er i virkeligheden, han ånder, han trækker vejret gennem sin værkproduktion. Det er nok den tætteste måde, vi kan forbinde kunstner og værk i det her tilfælde. Det betyder selvfølgelig ikke, at han ikke er til stede i sit værk som et levende menneske. Mens han er i Paris, udvikler han det rød-blå maleri. Og det er jo ikke en let proces for ham. Det er en proces, som er båret af tvivl, som er båret af en manglende tillid eller stadig tvivl i forhold til maleriet som projekt. Hvad skal jeg overhovedet med det? Det er drivkraften for ham. Og det er derfor, han begynder at dekonstruere det. Det er derfor, han begynder at pille det fra hinanden og reducere det til sin helt grundlæggende bestanddele. Og på den ene side, så er det en nedbrydende proces på nogen måde. Men på den anden side, så det, han gør ved det, det er jo, at han skaber et nyt projekt, en ny form for maleri. Og det er jo i virkeligheden meget, meget produktivt. Men når man ser på hans liv der i Paris, så er det også interessant at se, at den tvivl, den kamp, som han har med maleriet, også lige så meget noget, som også vi kan sige, infiltrerer hans liv. Han ved ikke, om han skal blive boende i Paris. Skal han flytte til Danmark? Han hader tanken om at skulle flytte til Danmark. Det er provincielt, det er som at leve inde i sådan en konditorkagekasse, siger han. Og så på den anden side, giver det mening at bo i Paris? Ikke rigtigt. Det er, som han skriver et sted, det er jo nærmest som at bo på månen. For han er ikke del af Paris, han er ikke del af det kunstneriske miljø. Så den der tvivl er i virkeligheden også det er et vilkår for ham, og det er også en drivkraft. Og det er det, der hele tiden også bringer hans projekt videre. Det, som Mertz gør, det er, at han tager nogle internationale tendenser, og så gør han dem til sin egne. Han giver dem sådan et lokal præg, kan man nogle gange sige. Det får sådan en... Han bliver avantgarde konceptkunstner på Glenø. Det er hans hud, det er hans rum, han arbejder i. Men det gør det ikke mindre relevant, kan man sige. Tværtimod, så finder der sådan en oversættelse sted i hans praksis, hvor han får det hele gennem maskinen, og så kommer det ud i den her versionering, som også frem i tid kommer til at præge kunstscenen. Han skubber det hen nogle steder, og hvis man ser på kunsten i dag, så kan man jo se, at den arv eller den udvikling, som jo også man kan sige, det er jo ikke kun Mertz, der kommer med det, men han er med til at skubbe det frem. Hele den her måde at tænke maleriet installatorisk på, bliver jo utrolig indflydelsesrigt efter Mertz, som jo også er noget, man kan se i samtidskunsten i dag.